Ej, den springer nu. Har jeg ikke en YouTube? Ah, du er creeper. Slå den ned. Jeg har mistet et halvt liv. Vores mad. Creeper! Åh, vi sprang noget af vores hegn. Og noget af vores bro. Nej, hvad? Åh, jeg havde de creepers. Det ligner sådan en hånd. Nej, hvad sker den her sprunget? Jamen, det er creeperen sprang. Jones. Jeg har lyst til at smide dig ud, hvis jeg kunne. Nu laver jeg det altså bare ud af stenhegn. Jo. Ja. Kan man lave stenhegn? Ja. Det her. Fast, hvor jeg er dum. Jeg ville have bygget det for længe, hvis jeg vidste, at man kunne. Bop. Ej, nu har jeg ikke mere. Vi mangler to stikker. Arh, Jonas, det er bare spildet træ, det der. Jeg har ikke det. Det var noget, jeg fik, da den kunne gøre en frem. Næst. Sådan der. Der skal være den her, som er åben. Nej, sand. Sand. Nu vil du se, hvor helt inden den hang. Kæft, den lækker. Sådan der. Vi skal have en dør, sådan et eller andet her. Dum. Og så skal vi... Kan man gøre privat? Vi skal ind til at gå ned og hente en masse brosten. Nej. Nej, vi har ikke. Vi har altså ikke særlig meget. Byg noget høj! Nej, byg en pickaxe. Jeg har kun den lille en. Vi skal bygge hegn. Jeg bygger en dør. Jeg er altså ved at bygge hegn nu. Jeg vil bygge det her rundt om. Nej, der er noget lavet der hen, og der er væk. Hvor fik den der? Hvordan kan min hakke i stykker? Hvor fik noget? Kan jeg bare lave hegn, eller hvad sagde han? Ja. Så nu har jeg ikke mere brosten hegn. Du får lige mine 4 stykker. Så nu har jeg 18. Så er jeg her igen, Lucy. Lige når jeg har det der, hvad den hedder. Og du vil min video, det er det, der hedder. Men så har du fået uploadet den første, vi lavede. Nej, den slettede jeg, fordi den ikke klæder jeg. Kan man kun uploade en i gangen? Nej, det ved jeg. Nej, man kan også godt uploade en masse efter hinanden, men så tager det bare 5 år. Så tager det bare 5 år at uploade. Jeg tager bare en i gangen. Det er også den bedste idé. Sådan der, nu giver min hånd. Vi mangler tre. Jeg har 23. Jeg har også noget her. Og jeg mangler bare... Mangler vi stadig sådan noget hegn, gør vi? Ja, jeg er i gang med at bygge noget. Nu har jeg 18. Og nu skal jeg så se, om jeg kan spise. Ja. Endelig kunne jeg spise. Nå, den anden side, den har jeg bygget. Ja, det var mig, der havde bygget den. Nej. Nu har du en hakke. Nej. Det brugte jeg op. Niklas. Hvad? Du må sætte noget her. Hvor? Hvorfor laver jeg ikke bare en ud af iron? Der. Åh, mand, jeg har fundet en
en ko. Det kan man jo ikke. Jeg får noget, jeg går på jagt efter mad. Okay, jeg går ud, jeg bygger. Jeg går ud og finder nogle træer. Jeg bygger lige to hjerner. Vi skal altså have en træfarm. Hvad siger du woohoo til? Oh, mine lækker. Men hvis jeg stopper videoen, så er det nok fordi jeg skal spise, og det tror jeg snart, der skal. Jeg har kun én sapling. Åh, jeg har fundet en lavapøl. Midt ude. Ej, hvor er vi dumme. Der er masser af lava lige her. Bare lidt væk fra os. Har du lavet set home der, hvor du vil have det, Niklas? Ja. Godt. Så nu har jeg ikke mere, og nu har vi bygget indgang. Nu mangler bare det herude. Hvorfor skal det her jord her være der? Det er mig, der har bygget det, fordi at så kan du falde ud over. Nå, så skal du bare have brunstens vægge der. Ja, jamen det ser mega rimt ud, bare sådan noget jord. Tak. Nå, jeg kommer til at smide min jernhakke. Nu lave. Ja. Hvorfor hader du ham? Fordi jeg smider min jernhakke. Ej. Ja, jeg kommer til at... Det var fordi... Det var min, jeg skulle trykke fremad, så kom jeg til at trykke Q. Så har vi lige mistet. Så har vi lige smidt noget i... Så har vi lige smidt 3 stykker iron og... 2 pinde. Jeg sætter lige videoen på pause, så skal lige se, hvor langt det er uploadet noget. Har du overhovedet fået uploadet én video? Nej. Der er altså 3 lige om. Jeg slettede den, jeg var i gang med at uploade. Den var på min 5. Hvorfor gjorde du det? Fordi jeg kunne ikke høre jer. Nå, var det den? Jeg har lige plantet et træ. Jeg kan ikke falde ud over mig. Ser du mega meget ud til mig, kæber? Det skal altså være 3 høj, ligesom du har været i gang med. Men jeg har fået en masse brosten, fordi jeg har fundet et mega nice sted. Hvorfor lagde han på? Hvad er der sket? Jeg ved det ikke. Vi ses i YouTube.